Velkommen til Grundtanker, en podcast fra Videnskabernes Selskab. Velkommen til Grundtanker. Det er en podcastserie, der handler om, hvordan vores hverdag i dag er formet på skuldrene af grundforskning og vilde idéer fra forskere og tænkere gennem tiden. Og dagens episode, den handler om, hvordan vores retsstat blev til. Det gjorde den mildest talt ikke hen over natten. Der skulle blod, der skulle sved, der skulle kampe, der skulle en konge, der bandt sin søn til et løfte, han havde givet inden sin død til. Der skulle faktisk en masse tanker, også ud over de sædvanlige til. Jeg hedder Christoffer Fryg her, og med mig her er Michael Rask Madsen, som er, kan jeg roligt sige, internationalt anerkendt professor ved Københavns Universitet. Din grundforskning, Michael, den har jo haft kæmpe betydning for det samfund, vi især har uden for Danmark, altså en international dimension. Det vender vi tilbage til. Men vil du ikke beskrive, hvor vi står henne nu? Vi er jo et særligt sted. Det må man sige. Vi står på Slotsholmen lige midt i København, og helt præcis står vi jo lige foran Statsministeriet. Og lige ved siden af Statsministeriet, nærmest lige til højre for, hvor vi står, der har vi jo så Højesteret, som mere eller mindre er den samme bygning. Jo. Det er jo det samme gamle kongekompleks, det er et kongeslot, jo, sådan set. Og Højesteret, måske lidt ydmygt, ligger i det, der vel oprindeligt var en staldbygning. Og så, vi kigger videre over, har vi jo så det berømte Torvalds Museum, kirken, og nedefra har vi så kanalerne. Så vi er i hjertet af det gamle København og magtens centrum. Og der kommer klokkerne også. Det kan simpelthen ikke blive mere, hvad skal man sige, storladent. Det må man sige, ja. Allerførst kunne jeg godt tænke mig at spille et klip for dig, for det handler jo om retsstaten i dag. Lad os prøve at høre det her klip. Velkommen til endnu et pressemøde her i Statsministeriet. Det, jeg vil sige i aften, det kommer til at få store konsekvenser for alle danskere. Der vil komme med svære situationer nu for rigtig mange borgere. Da vi stod her i går, var der 157 danskere, der var smittet med corona. I dag har vi 514 danskere, der er smittet. Antallet er mere end en tidobling siden mandag, hvor tallet var 35. Coronavirus spreder sig ekstremt hurtigt. Det vi hører her, det er jo Mette Frederiksen, statsministeren, som kommer med en hel masse faktisk ret vilde tiltag, når man lytter til det. Altså sådan noget med, at elever og studerende bliver sendt hjem, og kulturinstitutioner skal lukke. Og, altså, hun lukker simpelthen samfundet ned. Men hvordan kan hun tillade sig at gøre det som statsminister? Det er sådan set ikke fordi, at hun er statsminister, at hun kan ændre samfundet, lave de her begrænsninger. Det er jo fordi, hun kan mobilisere et flertal bag sig i Folketinget, det vil sige den anden instans i det danske regeringsførelse. Så på det tidspunkt har regeringen meget, meget travlt med at få en masse hastelov igennem for at realisere de planer, som bliver skitseret der. Det vil sige, at statsministeren udøver jo magten, men den lovgivende ligger jo stadigvæk i Folketinget. Og alt, hvad der bliver gjort på derværende tidspunkt, og siden det blevet gjort, kan jo så tjekkes af den anden instans, som ligger lige rundt om hjørnet, nemlig Højesteret. Så den her tredeling, vi snakker om, altså udøvende, dømmende og lovgivende magt, er jo fuldstændig fundamental for det danske retssamfund. Og vi står jo et sted, hvor det er manifesteret i nogle store bygninger rundt om os, og i løbet af udsendelsen her, der bevæger vi os så også rundt til de bygninger, vi skal lige herover forbi lidt senere til Folketinget. Og så kommer vi tilbage til Statsministeriet, hvor vi står nu, og er så heldige, at Højesteret jo sådan set også ligger lige ved siden af. Christian den 8. var Danmarks sidste enevældige konge, og hans regeringstid var blandt andet præget af diskussionerne om en fri forfatning. Han pådrog sig en blodforgiftning under en overladning, som hans livlæge havde ordineret. Og den 9. januar 1848 erkendte han, at døden var lige om hjørnet. Inden blodforgiftningen havde kongen indset, at en konstitutionel forfatning var et onde, man måtte leve med, og at det uundgåelige og snarlige tronskifte ville skabe alvorlige politiske forviklinger. Han valgte derfor at udarbejde et politisk testamente og dermed at binde sin søn, den kommende Frederik den 7., til et løfte. I testamentet forpligtede han sønnen til at give det danske folk og hertugdømmerne en fælles konstitutionel forfatning. 11 dage senere, den 20. januar 1848, åndede Christian den 8. ud, og Frederik den 7. satte sig på tronen. Men den nye konge var bundet af et løfte.
Jeg står her med en tynd, meget tynd i virkeligheden, overraskende for mig tynd bog i hånden. Grundloven, og den her så oven i købet også med tronfølgeloven i. Og den er, hvis nu jeg slår op i den, det kan jeg jo lige prøve en gang, så er den, det er sådan en, det er sådan et lommeformat, og så er den på, lad os se, 63, 64, hvad har vi her, 68 sider og 89 paragrafer. Og det er jo den, som alle refererer til. Når politikere er gnavne over noget, eller synes noget er forkert, eller vi virkelig skal op på den høje hest, så siger vi, men det må vi ikke i forhold til grundloven. Lad os prøve at tale om den, fordi dens tilblivelse er super interessant, fordi den jo er det fundament, vi står på rent juridisk i Danmark. Altså, grundloven er Danmarks forfatning, og den første udgave af grundloven, vi har, kommer helt tilbage fra 1849, og en række af paragraferne sådan set de samme den dag i dag. Hvad der er væsentligt ved grundloven, modsat alle de andre love, vi har haft for kongeriget før da, er, at den skitserer en demokratisk forfatning. Så det væsentlige ved grundloven er, at det er demokrati. Det er ikke så meget, at det er en grundlov, at man kodificerer, hvordan staten skal operere. Ja, hvad kommer den fra før? Altså nu siger du, at den bliver demokratisk. Hvad var derinde? Ja, der var jo en enevælde. Der var kongemagt jo. Så der så sker jo et markant skift, at folket kommer til tinge, så at sige. Og man kan sige, at den juni-grundloven fra 1849 skitserer grundelementerne af demokrati, fordi der er jo en række, der er ekskluderet berømteligt fruentimmer og fattiglemmer og forbrydere. Og Orla Lehmann, en kendt jurist og politiker, der hver en tidspunkt siger, den er jo for de begavede, de dannede og de formuende. Så det er ikke alle, der får lov til at være demokratisk inkluderet her? Nej, det kan man vist roligt sige. Nej. Og junigrundloven er dog interessant, for den indeholder også menneskerettigheder jo. Altså et rettighedskatalog af civile og borgerlige politiske rettigheder, som man langt hen ad vejen copy-paster fra den belgiske forfatning, som kommer noget lidt før. Det, der er noget af det virkelig interessante her, synes jeg jo, er, at vi tænker stort set aldrig over, som ganske almindelige danskere, at vi bevæger os rundt i et retssamfund, fordi det er bare sådan, det er. Så kan man jo ikke lade være med andet at tænke på, jamen er den så perfekt nu? Den er ingenlunde perfekt, og det er jura jo sådan set aldrig. Man kan sige, som du lagde op til starten, det er jo en tynd sag i fysisk forstand. Ja, det er det. Men omvendt kan man så se, at de demokratier, der fungerer bedst i verden, typisk har en ret tynd forfatning. Dem, der har en 800-900 paragrafer, det er ikke fordi, at det nødvendigvis fører noget godt med sig. Men gamle demokratier som det danske, til trods for, at de jo ikke er særlig gamle i en større målestok, har typisk lidt kortfattede forfatninger. Men hvad skal der til, for at den bliver perfekt? Ja, men det tror jeg, det, hvad jeg kan sige, det kan aldrig blive perfekt, men det er måske, for at blive lidt filosofisk, perfektibel. Så vi kan sige, man kan jo altid, hvad betyder det? Man kan jo sådan set altid gøre det mere perfekt. Men ikke dermed sagt, at det sådan essentialistisk er perfekt. Ja. Man kan jo altid rette ind på det. Omvendt skal man så have øje for, at det i 15, da man reviderer grundloven, får man jo altså også revideret på en sådan måde, så det er stort set umuligt at ændre på den jo. Så altså, betingelser for at ændre på grundloven er så svære, at det er næsten en håbløs opgave. Det, der så i praksis er sket, det der fyldt hullerne ud, og det er måske det, folk er lidt blinde overfor, det er jo så netop gennem international ret. Vores egentlige beskyttelse af rette i stort set alle menneskerettigheder i praksis, er jo gennem den europæiske menneskerettighedskonvention og i mindre omfang nogle FN-reguleringer. Så beskyttelsen af individet i Danmark sker i sidste instans i Frankrig, i Strasbourg ved Europarådet. Og det vender vi tilbage til senere i udsendelsen her. Med grundloven her, så får vi jo altså et fundament at bygge den danske retsstat på. Men hvad er det egentlig, vi gerne vil med den? Altså, hvad vil man gerne? Jamen, jeg tror grundlæggende, og der følger jeg jo sådan set principielt dansk forskning, blandt andet for alt for os, det er, at man vil have styring og frihed. Det vil sige, at man skal have en effektiv måde at lede landet på, som er demokratisk. Det vil sige, hele en politisk proces, hvor mange gange en lov skal forelægges og så videre. Og samtidig skal det så også tjekkes af noget andet, det vil sige gennem frihedsrettighederne, og det der domstolsvæsenet og hele det monopol af magt, som ligger i domstolsvæsenet og din juridiske stand er. Så altså en grundlov som den danske er spørgsmål om styring og frihed, og det underliggende parameter er selvfølgelig demokrati. Så det er ikke blot retsstat. Det er retsstat plus demokrati, men som er effektivt. Det vil sige, det kan lede landet. Vi skal ikke have politiske kriser hele tiden. Og hvad får jeg ud af det som dansker? Hvad er det, jeg skal være så glad for i det her? Ja, du kan jo måske starte med, at du skal være glad for, at du kan tale frit jo, som vi gør her, sådan set, der står og læner os op af ministerens limousine, og det tror jeg ikke, man vil få lov til i ret mange andre lande. Jeg er faktisk ikke sikker på, at vi kunne få lov til det i vores nabolande. Så jeg tror, at måske det mest fundamentale er jo selvfølgelig det, alle glemmer, fordi de tager det for givet. Ja. Det vil sige, at det er jo sådan set et sundhedstegn i et samfund, at man ikke snakker om grundloven hele tiden. Man taler jo typisk om det netop, når den ikke fungerer.
Det vil sige, at der er nogen, der tilraner sig for meget magt på bekostning af nogle andre osv. Så det smukke ved det danske demokrati, det er sådan set, at man har en effektiv organisering, og langt hen ad vejen er det jo også der, hvor min egen stand, juristerne, kommer ind i billedet, for det er jo sådan set dem, der har orkestreret den stat. De får godt nok skilt ud tit, men dem glemmer måske, at det skal jo også operere det her. Og det kræver sådan en helt særlig viden og ekspertise, som er indgroet i den måde, vi tænker staten på. Og fra statsministeriet, jamen så lad os gå hen til Folketinget og stå på trappen derovre, som vi alle sammen kender så godt. Skal vi ikke gøre det? Jo, tak. Er det ikke nemmest den her vej, er det? Så er vi rykket ind i studiet, og vi vender tilbage til vores gåtur i magtens tredeling lidt senere. Men her i studiet, der er sådan set lidt bedre ro, Michael, til at vi kan gå i dybden med, hvad det er for nogle grundtanker, som har gjort, at vi i Danmark har fået den magtdeling, som vi nu engang har, og dermed selvfølgelig også retsstaten. Det er jo som sagt ikke noget, der er sket hen over natten. Der er gennem nærmest årtusinder har der været gjort tanker omkring, hvordan skal vi egentlig opretholde magt og ret. Og vi skal rundt om dem nu her. Nogle af dem i hvert fald. Vi skal rundt om Montesquieu i 1700-tallet. Vi skal rundt om Max Weber i 1900-tallet. Vi skal rundt den danske jurist Alf Ross. Men vi starter med at gå rigtig langt tilbage i tiden, nemlig til romerretten. Kan du ikke prøve at beskrive, hvad romerretten er for noget? Jo, og jeg vil sige, at det væsentligste at have for øje omkring romerretten, det er jo måske det tidspunkt i antikken, hvor man begynder at tænke staten. Og det vil sige, det starter jo ved grækerne videre over til romerne, men man begynder at få skabt en kultur omkring det at tænke stat, samfund, ansvar. Hvornår kan man ifalde et strafferetligt ansvar, et civilretligt ansvar osv. Så man får samlet op på alle de grundsten i et samfund. Så det er jo ikke som sådan demokratiet, vi taler om her. Ja, romerretten, hvor ligger den hen tidsmæssigt, skal vi måske sige. Ja, det er jo antikken, ikke? Så det ligger det noget tilbage. Altså bare tusind år eller så. Ja. Men det, der er interessant ved dem, både græk og romere, det er jo selvfølgelig, at man får afgrænset offentlige instanser. Der er jo sådan set en tidlig magtfordeling, man kan finde helt tilbage blandt grækerne. Omvendt skal man så nok ikke tro, at det ligefrem er demokrati, vi har med at gøre. Der er også nogle af de termer, som de udvikler, vi har sådan set bruger den dag i dag, når man går ind for en dag dansk domstol og man i den civilretlige sag om noget ansvarsret, jamen så står advokaterne og taler om culpa. Og man ifælder culpa, og det er hævet direkte ud af romerretten. Altså skyld? Ja. Ja. Og tilsvarende når vi inden for mit eget fælde, inden for folkeret, det er jo jus gentium, som er, hvad romerne kaldt folkeret. Vi bruger det samme ord den dag i dag. Men betyder det så, at der stadigvæk er en del, det kan være, nu er der så nogle begreber i hvert fald, eller ord, vi bruger, men har den betydning i dag? Jamen jeg vil sige, at tankegåset omkring erstatning, særligt omkring culpa, det bliver direkte anvendt den dag. Man kan ikke sige, at romerretten som sådan er gældende i Danmark. Det er jo nogle gange de lover og sædvaner, der gør sig gældende. Men det er jo sådan set blevet overleveret igennem århundreder som sædvaneret. Vi spoler hurtigt fremad i tiden her, og så hopper vi op til Montesquieu, som er en fransk adelsmand. Kan du prøve en gang at beskrive, hvad det er, hvem han er og hvad han gør? Montesquieu er jo så en lidt anden type forsker, end vi kender i dag. Det er ikke en offentlig ansat universitetsprofessor, men det er en adelsmand, som jo nok er mere forfatter end forsker i sådan moderne forstand. Men han er utrolig dygtig sådan essayist og også sådan observatør af det, der sker i hans samtid. Og den samtid er jo selvfølgelig, det er Frankrig, det er særdeleshed England, og det er den engelske forfatning, som han lader sig inspirere af. Og kan se, at der er et eller andet, der fungerer med den måde, det fungerer på, med de her underhus, overhus, domstolene, kongemagten. Så det her konstitutionelle demokrati, som er i sin vorden i England på det tidspunkt, er interessant for ham. Og det, han kan observere, er, at efter The Bloody Revolution i England, så er man interesseret i at sikre individets frihed. Mm. Så det er oplysningstanken om individet, og det der bliver til menneskerettigheden mere bedre artikuleret i Frankrig og siden i USA. Hvordan kan man fastholde den individuelle frihed i samfund, uden at magten ligesom løber løbsk. Og det er der, tredelingen kommer på spil. Og ideen hos Montesquieu er sådan set ret firkantet, og den er måske slet ikke særlig operationel i praksis. Det er sådan set, at der må ikke være overlap mellem de tre instanser, at sige udøvende, dømmende og lovgivende. Altså slet ikke noget overhovedet? Der skal ikke være overlap. Altså, det må ikke være de samme mennesker? Det må personelt ikke være de samme. Der findes varianter over det samme, men i store hele har man jo lagt sig fast på noget, eller det Montesquieu skitserer, og så selvfølgelig lokalt tilpasset. Ja, og det skal jo tilpasses yderligere, kan man sige, før vi når op til vore dage. Og en af de væsentlige personer i at få retsstaten til at fungere endnu bedre end det, som Montesquieu forestiller sig, det er Max Weber.
som jo i virkeligheden er en frafalden jurist, kan du sige, som begynder at kigge på samfundsforhold. Hvad er det for nogle problemer, han beskriver? Jeg vil sige, at han er jurist jo, at det er så, fordi man ikke kunne studere sociologi nu, da han studerede. Det var det, man studerede, men han er også en ultimativ juridisk grundforstand, at han tager de juridiske kategorier og undersøger dem i deres samfundsmæssige sammenhæng. Det vil sige, hvordan samfundet påvirker retten, og retten påvirker samfundet. Det er den her vekselvirkning. Juristen, sociologen og økonomen Maximilian Karl Emil Weber blev født den 21. april 1884 i den tyske by Erfurt. Efter sin juridiske eksamen blev Max Weber professor i økonomi i Freiburg 1894 og i Heidelberg 1896. Et nervøst sammenbrud tvang ham dog til at træde tilbage i 1898. Det tog ham 5 år at overvinde. Han levede af en arv og kunne derfor alene koncentrere sig om sin forskning, indtil han i 1918 blev professor i Wien og i 1919 i München. Efter kun 2 år som professor døde han af lungebetændelse den 14. juni 1920. Men hans betydning for retsstaten har været enorm. Så han er meget central for meget af det, jeg laver. Og det er han så blandt andet også i forhold til retsstaten, fordi at han laver enorme komparative studier af alle mulige lande, for at se, hvordan retten og samfundet hænger sammen, og han studerer så sædvaneret, orakelret og så videre. Men han er også frem til sin egen samtid, som er Tyskland, der i slutningen af det 19. århundrede, og det er Preussen, det er Bismarck og så videre. Og der kan han jo se, at der vil opstå noget nyt. Der simpelthen vil opstå sådan en sådan formel rationalitet omkring retten. Hvad betyder det? Det betyder dybest set, at retten differentierer sig. Det bliver noget meget, meget specifikt. Det bliver en form for regeringsredskab som guvernance. Det vil sige, at det er den måde, man kan lede et land på gennem retten. Det kræver så, at retten i sig selv ikke beror på alt muligt naturret eller orakel osv. Det beror på, at den er fuldstændig gennemsigtig. Den er baseret på objektive kriterier, objektive retsregler. Det er kun jurister, der tager sig af at gøre det. Det er ikke en lægmandsbedrift at bedrive jura. Det er en særlig profession, der kan gøre det, som jo netop følger en professionel interesse og en personlig disinteresse i det, der kommer ud af det. Så vil sige, det er et særligt aktørkorps med en helt særlig viden, som muliggør den moderne stat. Og Max Weber er jo heller ikke blind for, at det har også sine faldgrupper. Han snakker om byråkratiets jernbuer jo, som en dysfunktion af det her. Men ikke desto mindre, selve den idé om, at man kan have en sådan administrativ stat, muliggør den moderne stat. Altså administrativ i den forstand også, at, som jeg forstår dig, at dem, der udøver magten, altså dommerne for eksempel, det er nogle mennesker, der skal på en eller anden måde gøre det objektivt, siger du? Ja. Kan man det? Altså, det vil sige, at man skal tage sin personlighed og lægge uden for døren og gå ind og følge reglerne alene og ikke andet? Det er jo derfor i visse retssystemer, at dommerne er iklædt kåber og parrykker og så videre. Jo. Om ikke andet så får de illusion af, at det er det, der sker. Men som udgangspunkt, ja, når man laver juridisk afgørelse, så er det ikke en personlig afgørelse. Så er vi kommet ud i det fri igen. Der er knap så meget blæst her, hvor vi står nu, som der, hvor vi stod før. Vi er et sted, som de fleste danskere kender, enten fordi de har været her, eller fordi de har set det på valgaftener på fjernsyn. Vi er nemlig lige foran den store trappe ind til Folketinget. Vi taler 106 meter høj bygning, vi taler 51.660 kvadratmeter. Intet mindre skal der så til. Og jeg kunne godt tænke mig, Michael, at spille et lydklip for dig, mens vi står her. De, der stemmer for loven, bedes rejse sig. Jeg får at vide af tingsekretæren, at der var 95 for, ingen imod, ingen hverken for eller imod, og dermed er loven blevet vedtaget. Det her lydklip, det er fra senere end den 11. marts, altså efter at statsminister Mette Frederiksen har været ude stort set at lukke landet ned. Og det vi hører, det er jo, at det er noget med, at man kan tvangsbehandle folk, man kan tvangsundersøge folk. Altså det er ret omsiggribende, den lovgivning, som nu kommer. Burde det i virkeligheden ikke have været sådan, at Mette Frederiksen kom med sin udmelding efter at den her lov, sådan en lov som den her, var vedtaget?
Jo, men hun gør jo ikke noget forkert i at annoncere, at der kommer noget, så frem hun kan få flertal for det. Og det siger hun jo sådan set også allerede på daværende tidspunkt. Så du siger, at hun annoncerer, at der kommer noget, og hun opfordrer danskerne til at allerede at gebære sig på en måde, som er der følger det. Så det, man kan sige, at hun er ude og informere, og så kommer der så det, man på godt dansk kalder hastelovgivning. Men det er selvfølgelig væsentligt, når vi taler om retsstaten og demokratiet, at der er ingen, der forsøger at fifle med det. Man følger processen, at når man laver lov, så følger det loven. Det vil sige, at det er det underliggende, vil sige, den der juridiske habitus, som ligger i Danmark, og som er så smukt formuleret i Jyske Lov, ikke? Med lov skal land bygges, den er selv i den værste krise på spil her. Så det influerer også den måde, vi bebærer os i det sammenhæng, og vil sige, at vi laver jo netop ikke en undtagelsestilstand og flytter magten over i hos den udøvende. Det havde også statsretligt været umuligt på det her tidspunkt, man kunne sagtens samle Folketinget, det er noget andet. Men jeg vil sige, grundlæggende kan vi konstatere, at selv i krisen, der følger vi loven. Og det er selvfølgelig et meget, meget smukt træk ved demokrati. Altså det her med, at den udøvende magt, jamen den bygger stadigvæk på den lovgivende magt, og ikke omvendt. Jamen dybest set er magten tredelt. Der er ingen, der har magten alene. Inden blandt alle de her 51.000 mange kvadratmeter, der er jo nogle lokaler, der tilhører kongehuset også. Og dem har vi jo ikke talt om, og de har også en betydning i forhold til retsstaten. Vi hører bare ikke ret meget om dem. Kan du prøve at beskrive, hvad det er for en betydning, de har? Jamen, det er jo ret exceptionelt, at det danske Folketing ligger i et kongeslot. Det er jo virkelig demokratiets smukke ansigt. Men det er så også det er rigtigt, at vi har at gøre med et konstitutionelt monarki i Danmark. Det ved alle danskere, alle kender dronning Margrethe og sønnerne. De har stadigvæk et par kvadratmeter derinde, og grunden til, at der er så mange kvadratmeter her, er jo selvfølgelig netop det kongeslot, og et slot, som var i den oprindelige udgave meget, meget stort, og jo stort set åd et helt års budget for den danske stat, da det blev bygget. Det tog mange år. Der var flere tusind mennesker, der arbejdede her på at bygge det, så brændte det ned et par gange. De har stadigvæk repræsentationslokaler her, og det ser vi ved visse højtideligheder, ved statsbesøg osv., det foregår her. Kongemagten i dansk sammenhæng har så til gengæld sådan reelt ikke meget skulle sagt. Der vi kender det fra i praksis, er selvfølgelig, når en regering bliver udnævnt, eller en ny minister skal udnævnes, så bliver dronningen taget i ed. Mm. Det er en formel magt i dag, fordi faktisk er det sådan, at den underskrift skal også ledsages af en politisk underskrift. Så det er ikke dronning alene, der kan beslutte det. Altså hun skal underskrive, når der kommer en ny regering, og sige, det er cool, der er den her regering, I kører bare. Ja. Hun kunne jo lade være. Hun kunne i princippet lade være, og så tror jeg også, at det kunne blive ret hurtigt inden på kongehuset, så også deres repræsentationslokaler her, de bliver flyttet et andet sted hen. Så vi har jo lidt præcedens for det tilbage i 1920, Christian den 10., som jo nægter at godkende saleregeringen på daværende tidspunkt, og som straks bliver udråbt på forsiden, jeg tror det er Socialdemokraten, som et statskup. Og dem skal man nok ikke lave for mange af, hvis man vil blive siddende på den smule magt, som er tilbage til kongehuset. Så man kan sige, at det er en mere eller mindre formel instans, men som stadigvæk er der og skaber lidt pomp and circumstances omkring det danske demokrati. Og det skal man nok heller ikke fornægte betydningen af den symbolik, at der er sådan en fredelig sameksistens mellem den gamle elite og det moderne demokratiske samfund. Godt, Michael. Og nu skal vi så over til den sidste af de tre store magtinstanser, nemlig Højesteret, som ligger lige herovre bagved os. Ja. Lad os gå. Yes. Så er vi tilbage i studiet, og det er vi, fordi vi skal fokusere lidt mere på den danske jurist Alf Ross. Altså, man kan sige, nu har vi været rundt om nogle af de store tænkere, der har lænt til retsstaten, Max Weber, Montesquieu og Romerretten. Nu er vi sådan omkring 1950, lidt før og lidt efter, i Danmark, og Alf Ross er jo en kontroversiel, på mange måder, retsvidenskabelig forsker. Hvad er det, han har fokus på i sin forskning inden for ret og lov? Jamen altså, ikke mindre end to fundamentale skoler i retsvidenskaben gør han op med, så det er klart, det skaber jo lidt fjendskab på vejen jo. Den første, han går op med, det er det, man i dag vil kalde retsidealismen, det vil sige sådan retsvidenskab, som inkorporerer naturretlige idéer om normativitet, det vil sige moralske idéer, ind i retten, som selvfølgelig har en lang historik. Kan du være konkret her, hvad det betyder? Jamen det er jo sådan set, det er jo sådan overvejelser af moralsk karakter, som afgørende for retlige udfald.
som jo så modstrid med det, vi lige talte om for et øjeblik siden omkring Max Weber, som nemlig skal objektiviseres. Så Alf Rosses holdning der er, at det har ingen plads. Det er simpelthen noget uvidenskabeligt, og han går jo så vidt som meget legendarisk, det er politisk ukorrekt en dag, det jeg citerer, men altså, han siger om naturretten, jeg citerer, som skøge står naturretten til rådighed for enhver. Med andre ord, altså, den er til salgs, den er til falds. Ikke? Så, ja, så, ja. Så det er nok, det gik ikke lige så godt ned med ginen hos dem, der nu var i den skole. Så det vil sige, det er det første opgør. Ja, det sætter også fokus på, at han måske ikke var verdens, hvad skal man sige, han havde sin meningers, hvad hedder sådan noget? Mod. Meningers mod, lige præcis. Diplomati var måske ikke lige hans stærke side. Så vil sige, der laver han et meget voldsomt opgør på den side, men med det opgør, som er helt i tidens tand, det vil sige, han ligger sådan set i forlængelse af Max Weber. Mm-hmm. Han ligger så også i forlængelse af sin lærermester, som er den mest berømte jurist i 20. århundrede, Hans Kelsen fra Wien. Så var han simpelthen PhD-studerende i moderne terminologi hos der i 20'erne. Så det er det første opgør. Men festen stopper ikke der. Fordi han går sådan set videre, og så det bliver det jo så faderopgøret, skal han så også have gjort op med Hans Kelsen og så videre. Så han går sådan set også op med en form for retsformalisme, som beror på, at retten er et rent internt spil. Det vil sige, at retsregler beror alene på retsregler. Det vil sige, at det er intranormativt, at normerne i retten beror på andre retsregler. Det er jo sådan set også, det er ikke helt ved siden af jo, for det ligger jo også lidt i Webers terminologi, men der går han jo så skridtet videre og siger, jo, men hvis vi skal studere det videnskabeligt, så kan vi jo ikke studere noget ved at køre rundt i ring omkring sig selv. Det bliver jo sådan en form for aksiologisk fejlslutning. Altså, hvad gjorde den de tidligere rette? Ja, hvad gjorde andre dommer i den her situation? Ja. Jamen, vi gør det samme, for det refererer vi til. Ja, for det er jo det, dommerne gør i deres domme jo. Ja, ja. Men det er jo ikke dermed sagt, at videnskabeligt er det korrekte måde at finde ud af, hvad de gør. Og der, hvor han så går hen, det er jo sådan, gør så retsvidenskaben endnu mere empirisk. Sådan set igen i forlængelse af Weber. Og også på det, hvad det hedder amerikansk realisme, sammen med nogle svenskere Uppsala-skolen. Og så siger jeg jo sådan set, jamen, det, der er interessant for retsvidenskaben, det er at kunne skabe en prognose om et retligt udfald. Men altså, hvad der kommer til at foregå? Ja, det vil sige, at du sidder som jurist, kan du kunne lave en prognose om, hvad kommer der til at ske om 2 dage i højesteret, når den her sag kommer. Hvordan kan du lave den prognose? Og jeg skal bare lige forstå, er det en prognose, der handler om udfaldet af dommen, eller proceduren? Udfaldet. Ja. Okay. Det vil sige, hvad er gældende ret? Og den prognose kunne jo så bero på, ifølge formalisterne, jamen det er jo så et spørgsmål om det intranormative, der er de her regler, de finder anvendelse, bla bla bla, så er vi resultatet. Der går han jo skridt videre og siger, nej, de bruger sådan set på, hvad han kalder, med lidt gammeldags ord i dag, dommerideologien. Det vil sige, at det er jo sådan et behavior. Det er jo et spørgsmål om, hvordan de agerer, hvad det er for et tankesæt, de har, der påvirker udfaldet. Der bliver jo så over i det, man i moderne forskning kalder judicial behavior. Hvad betyder det? Jamen, det betyder dybest set dommeropførsel. Det vil sige, hvordan agerer den type mennesker? Hvad er det for nogle stimuli, der påvirker, hvordan de agerer? Mm-hmm. Det vil sige, vi har jo sådan en social, psykologisk, sociologisk forskning, som han jo så introducerer jo. Han går så ikke så meget videre, skal så blive sagt, men altså sådan set det principielle standpunkt er der i hans bog fra 53 om ret og retfærdighed. Der er ikke så meget om retfærdighed, den, det er mest om ret og retsvidenskab i særdeleshed. Så han er om noget grundforsker inden for juren. Han tager de allerstørste spørgsmål op om gyldighed, hvad der er gældende ret, og hvordan vi kan undersøge, hvordan retssystemet når frem sin afgørelse. Alf Ross får jo en betydning for den danske retsstat, kan man sige. Ikke? Du har nævnt tidligere, jamen formentlig har han haft betydning for embedsstanden i Danmark efterfølgende. Ja. Hvad er det, der sker, der gør, at det, han har så stor betydning? Altså nu laver han de opgør med det gældende, kan man sige, det der ligesom er etableret. Hvordan konkret udmønter det sig? Det er jo klart, at i et lille land, hvor uddannelsessystemet er bygget op omkring noget pensum, som er obligatorisk, så vil sige, at alle jurister i langt hen ad vejen, hvor Københavns Universitet jo indtil Aarhus og senere Odense og Aalborg osv. kom på banen, hvor Københavns Universitet jo totalt dominerende uddannelsesjurister i Danmark. Og de kom jo så alle sammen jo generationer jo til at læse det samme stof om opgøret med naturret og så videre for Alf Ross. Så der er jo ingen tvivl om, at det på en eller anden måde har præget den juridiske habitus i Danmark, og læse en så markant skribent, og så højt profileret skribent, var internationalt anerkendt i den samtid osv. Så det er selvfølgelig empirisk svært at sige, i hvilket omfang han påvirker det. Men altså de fleste påstande er i hvert fald, at han er påvirket lidt af det meget juridiske.
som sit, hans realistiske del, det empiriske har sådan set ikke haft så stor effekt, men netop opgøret mod naturretten har haft en markant effekt på den der særlige, man kan sige, embedsmandsgørelse af det danske retssystem. Og det er sådan set på mange måder, set med Alfred Ross egne øjne, måske lidt utilsigtet effekt. Det var sådan set det der var meningen med galskaben. Men hvis det er så klogt, det han siger, og han har den her betydning, hvordan kommer han så ud af uden for landets grænser? Har han betydning i europæisk sammenhæng? Jo, men altså, de første bøger skrev han jo på tysk, hans afhandlinger og så videre. Og hans hovedværker omkring ret og retfærdighed blev oversat i sin samtid og anmeldt internationalt. Og han skrev også om international ret, og han skrev allerede lige umiddelbart efter oprettelsen af FN. Den første bog, tror jeg sådan set, er nogensinde skrevet om FN, skrev han. Og han blev så også sidst i sin karriere dommer ved den europæiske menneskerettighedsdomstol. Så kom så også med, det var så den helt tidlige vorden, men ikke desto mindre var han så også med der. Så han var egentlig, han var blandt den helt klare internationale elite og retsforskere i sin tid. Så er vi kommet tilbage i prins Jørgens gård, og vi står her for en højesteret, og som jo, hvis man sammenligner med Folketinget i virkeligheden, som jo er en pompøs bygning, der ligger herovre ved siden af, ja, så er højesteret, om end navnet jo er flot, en lille bygning. Det er det ikke rigtigt? Altså, det må man godt kalde den, må man ikke det? Det kommer man ikke udenom. Og bogstaverne, og prøv lige at se dem en gang, de er jo, altså, de små hvide bogstaver er jo ikke, hvor der står højesteret. Det er jo ikke, fordi de heller er noget, der sådan virker pompøst. Nej. Lad os lige prøve at høre et klip, for det har jo stor betydning, hvad der foregår inde i huset. Det må man sige. De kendes for ret. Landsrettens dom ændres, således at Surab Khan straffes med fængsel i 3 måneder og en bøde på 12.200 kroner. Forvandlingsstraffen er fængsel i 10 dage. Surab Khan udvises af Danmark med indrejseforbud i 6 år. Statskassen skal betale sagens omkostninger. For højesteret, værsgo at sidde ned. Jeg kan sige i øvrigt, at et flertal i højesteret fandt, at straffen for truslerne passende kunne fastsættes til fængsel i 3 måneder. Om udvisningen udtalte højesteret flertal, at den tiltalte skulle udvises ubetinget med indrejseforbud i 6 år, medmindre det med sikkerhed fandtes at ville stride med Danmarks internationale forpligtelser, og det er jo menneskerettighedskonventionen. Michael Rask Madsen, hvad var det, vi hørte her? Jamen altså, det er sådan set helt elementært en højesteretsdommer, der oplæser en domskonklusion og det, man kalder dispræmisser. Og grunden til, at det hovedet er optaget, det er jo, og I kan finde det på nettet, er jo, at det drejer sig om en kontroversiel sag, en udvisningssag af en kriminel udlænding, som så også er medlem af en velkendt bande. Og det er et emne, som har haft enorm mediemæssig og politisk interesse i de senere år. Det er det såkaldte artikel 8-sager omkring den europæiske menneskerettighedskonvention, hvorvidt man kan udvise kriminelle udlændinge, eller de er beskyttet efter artikel 8 og i konventionen, deres ret til familieliv. Og her får han jo så sparket i den her sag, og en sådan sag vil jo så nogle gange gå videre så til den europæiske menneskerettighedsdomstol. Ja, hvis den skulle videre og højere op, så vil den gøre det. Højesteret er jo en af de magtinstanser, vi snakker rigtig meget om i den her udsendelse, altså den udøvende, den lovgivende, og så står vi så her foran den dømmende magt også. Hvad for en plads har højesteret i grundloven? Altså, hvad kan den? Hvad må de? Jamen, det er jo egentlig meget interessant, hvis man begynder at kigge efter højesteret og domstole mere generelt i grundloven, så er det ikke ret meget krudt, der er brugt på det. Og det skyldes jo formentlig, at det for det første, at det er en institution, som er jo gammel, som jeg har sagt tidligere, den fra før demokratiet, jo, den er mere end 350 år gammel. Det vil sige, at de nye demokratiske kræfter, som presser grundloven igennem, er måske ikke, så det er ikke, de har ikke på sinde at ligefrem at give den mere magt, for det er jo måske nogle af dem, som ikke er helt demokratisk sinde endnu. Så i Danmark vælger man jo ikke at følge for eksempel at oprette en administrativ højesteret, som man har for eksempel i Frankrig. Hvad er det? Jamen, det vil sige, at alle forvaltningsafgørelsers endelige afgørelse vil være for en specialiseret domstol, der kun tager sig af det. Det vil sige, at man kunne adskille de civile søgsmål og strafferetlige, og så dem, der angår administration. Det gør man i Frankrig for eksempel. Og i senere revisioner af den danske grundlov har man jo også valgt ikke at have en forfatningsdomstol.
det vil sige et specialiseret organ, der tager sig af grundlovsmæssighed af lovgivning og politisk handling. Så man kan sige, at det, der står i grundloven og bliver ved med at stå i den, er jo, at dommeren skal følge loven. Ja, og, det er meget, men der står jo så, færd. Men der står så også allerede i paragraf 3, jo, at det er en del af magtdelingen. Så den er altså på lige fod med de andre. Det er rigtigt, at bygningen måske ikke er helt så imponerende som de andres jo, det har selvfølgelig også sin egen historik jo, at det, så vidt jeg render, at det er sådan set en gammel staldbygning jo, et lidt pænere af arten. Så hvad kan de rent faktisk, Højesteret? Altså hvis nu herinde i Folketinget, det er jo den lovgivende magt, de finder på en lov, kan Højesteret lige herovre i den lille bygning, kan de så sige, det synes vi faktisk ikke er lovligt? Det vil jo kræve for det første, at der er et søgsmål. Altså nogen ikke, skal sige, det er altså ja, nogen, der skal føre sagen jo. Ja. Altså, Højesteret kan ikke ex officio bare gå i gang med en sag. De er netop ikke en forfatningsdomstol, som skal påse grundlovsmæssigheden af ny lovgivning. Så der skal være en konkret sag. Men vi har jo så konkrete sager. Der er Tvindsagen, hvor Højesteret går ind og siger, at der har man simpelthen lavet det, man kalder singulær lovgivning. Det vil sige, at det gælder ikke for alle. Det gælder jo sådan bare for Tvind. Det er jo Tvindloven på pokker. Ikke? Så der træder de karakterer. Og siger, at den er ulovlig. Ja. Den er i strid med grundloven. Men når det så er sagt, det er jo ikke noget, der sker ret tit, og i dansk retshistorie har de da også til tider haft chancen for at slå ned. Altså, det er måske mest grælde eksempel, at selvfølgelig under 2. verdenskrig, selvfølgelig er det en ekstrem situation, men kommunistloven, som bliver vedtaget jo, og gør kommunistpartiet det er ulovligt jo, som er jo åbenlyst i strid med grundloven, ryger jo så også for Højesteret under 2. verdenskrig, hvor den så bliver blåstemplet med de konsekvenser, det også har jo som dansk kommunister bliver deporteret til koncentrationslejre. Så man kan sige, at den kompetence til at tjekke den grundlovsmæssigheden, er ikke en, der har udviklet sig særlig meget i dansk sammenhæng. Og man kan så sige, at er det så fordi, at Folketinget følger loven, det vil sige, at de ved godt, de må ikke gå videre, formentligt, kan man sige. Mm. Men det er jo netop hele pointen med magtens tredeling, at man kan aldrig være helt sikker. Der er ingen, der kan have magten alene. Den skal altid tjekkes. Så vi siger, et sted, hvor der er en ubalance i det danske demokrati, er jo dybest set det, at i sidste ende kommer parlamentet først. Det er jo så smukt formuleret, at der er intet over eller ved siden af Folketinget, hvilket dybest set er i strid med grundloven i mine øjne, men ikke desto mindre formuleret en berømt politiker. Og det er jo sådan set stadigvæk det, der fastholdes, og vi kender det også fra anden sammenhæng i moderne politik, netop kritik af internationale organisationer. Det er politikerne, det er folkevalgte, det er legitime, så skal en menneskerettighedsdomstol ikke komme og fortælle dem, hvad de kan og ikke kan. Svaret er selvfølgelig, præcis, det kan den, og det skal den, for at demokratiet skal fungere, fordi ellers ville det jo bare være et flertalsvælde, så ville bare kunne rulle det ud, de nogle gange havde i tankerne, da når de har flertallet. Domstolen er der for at beskytte minoriteterne igennem menneskerettighederne i forhold til flertallet. Så der er en potentiel ubalance, som måske er også under forandring i det danske demokrati. Vi er sådan set den forstand lidt ud af synk med, hvor bevægelsen går i andre lande mod mere konstitutionelt og forfatningsmæssigt demokrati. Men betyder det så, at alle kan få prøvet deres sag ved Højesteret, hvis de synes det? I princippet er det jo en Højesteret for alle, der bor i Danmark. Ja, princippet hører jeg, du bider mærke i her. Men i praksis, som vi jo kan se, er det en lille bygning. Og sige, at der er begrænset for mange ressourcer, der er derinde, og hvor mange sager, de faktisk skal håndtere. Så typisk skal man have en særlig bevilling for at få den for Højesteret, og det får man, hvis det har at gøre med principielle forhold. Det vil sige, at de er anledning til juridisk principielle spørgsmål, den sag. Så det kan sådan set godt være om noget, der måske en, der er blevet tilbageholdt, på grund af, at ikke havde en billet i bussen i Aarhus, for at nævne en konkret sag. Eller det er fordi, at der er særlige vigtige grunde i sagen. Hvad det så egentlig betyder. Altså principielt et eller andet. Det er primært de principielle sager, men der kan så også være andre forhold, der gør, at man synes, at den her sag skal på Højesteret. Man skal huske på, at der er grænser for, hvor mange sager, det kan have, men de er rimelig produktive, altså de er jo stort set i gang hver dag. Så med det i mente, det er klart, at hovedparten af danske retssager føres for lavere instanser, og sådan bør det jo også være. De skal udstikke linjerne for, hvordan de andre skal agere, og sikre i sidste ende Danmarks interaktion med internationale organer. Så er vi tilbage i studiet for sidste gang i denne her udgave af Grundtanker, der jo handler om retsstatens tilblivelse og om, hvilken betydning den har for os mennesker i virkeligheden. Og nu skal vi bevæge os uden for landets grænser, fordi indtil nu har vi jo snakket om tredelingen af retsstaten og det danske samfund. Men det er jo sådan, at det er måske i virkeligheden en lille smule snævert kun at se på det på den måde, for der er en masse domstole rundt omkring i Europa, den internationale ret, som har kæmpe betydning for Danmark.
Og det ved du en hel masse om, fordi det jo lige præcis er dit forskningsfelt, Michael. Og nu ved jeg bare lige indledningsvis, så ved jeg, at du kalder den internationale retsorden for den største innovation inden for retsvidenskaben overhovedet. Hvad mener du egentlig med det? Det mere præcist sagt er, at hvis man tænker sådan internationalt i klassisk forstand, det vil sige noget mellem stater, en fælles overenskomst, så sker der noget i Europa efter 2. verdenskrig, som sådan set er skabt videnskabeligt. Det er ideen om det, man kalder supranational ret. Det vil sige, at vi ikke blot har en international ret, en folkeret, men vi har også en overstatslig ret. Men det er det geniale ved den model, man udvikler, at den overstatslige ret beror på nationale instanser langt hen ad vejen i samspil med overstatslige instanser. Par excellence, det er det, man har med EU-domstolen, som jo sådan set primært virker ved, at nationale domstole anvender EU-retten. Det er ikke EU-domstolen, der skal tvinge det på de andre. Og tilsvarende med det, i moderne europæiske menneskerettigheder, den primære instans, der anvender det, vil altid være national. Det, selvom der er mange sager i Strasbourg ved menneskerettighedsdomstolen, er det primært ved nationale instanser bliver anvendt, så skab den sammenhæng mellem noget internationalt og noget nationalt, der faktisk er operationelt, er uden tvivl en kæmpe innovation. Og hvis man tænker det lidt længere, man kan hurtigt se forskellen fra junigrundloven i 1849, som er jo netop et dansk nationalstatsanlæggende. Hvis man kigger lidt længere tilbage, så kan man også godt se, at det, man skaber en nationalstat og en fælles forfatning, er jo anderledes end det øjeblik, at stater slet ikke eksisterer, som vi tænker om i dag, men det er sådan en hel masse små adelsfolk, der har et slot på toppen af bjerg, hist og pist, og så får man det samlet i nationalstater, og jeg kan sige, det næste evolutionære skridt er jo så netop at få sammensat i en international orden. Mm. Og det er derfor, at postulatet om den største videnskabelige opfindelse til 20. århundrede er i sidste ende supranational ret. Ja, og lad os lige prøve at dykke lidt ned i det, fordi det er jo ret interessant, hvis man kigger på de grundtanker, der ligger bag ved den internationale ret. Det er jo for eksempel sådan noget som, at det er en anerkendelse af suveræne stater. Det er jo ret væsentligt, at de her, for eksempel menneskerettighedsdomstolen, anerkender, jamen Danmark er Danmark og en suveræn stat. Hvilke grundtanker ligger der ellers bag ved den internationale ret? Jamen, altså, jeg mener, den væsentligste grundtanke i den klassiske internationale ret, er jo, at den er baseret på overenskomst mellem suveræne stater. Mm. Det vil sige, for at vi kan have moderne internationale ret, skulle vi ligesom få de her stater i moderne forstand. Og det vil sige, de laver en aftale om noget. Det næste skridt er jo sådan, at når man laver en aftale, så skal man overholde aftalen. Det vil sige, at pacta sunt servanda, for nu at bruge lidt jurist latin. Prøv lige at sige det igen langsomt. Pacta sunt servanda, det vil sige, at aftaler er at opretholde. Ikke? Det vil sige, at man skal ikke lyve over for hinanden. Og det tilsvarende ham så et princip i internationalt ret fra fransk, at der skal også være en effet utile. Det vil sige, at der skal være en effektivitet af det, man aftaler. Det vil sige, at man kan sådan set ikke bare løbe rundt og skrive under på alt muligt internationalt, og så være ligeglad bagefter. Det bordet fanger og spørger blot visse danske politikere om det, at internationale forpligtelser kan som en ødelæggende helt politisk karriere i dag. Så i den forstand, ja. det der er væsentligt for jer, det er, at det er reelt, men en af byggestenene på, at det overhovedet kan lade sig gøre, er eksistensen af suveræne stater. Det er måske sådan lidt paradoxalt, når man tænker, at det er over staterne, men det baserer sig jo netop på staternes overenskomst. Og der er jo mange internationale retsinstanser. Det må man sige. Kan du knytte en note til, hvor mange, altså vi hører altid om menneskerettighedsdomstolen, for eksempel. Ja, men det er i hvert fald sådan, i snæver forstand er der i hvert fald 25 internationale domstole i verden, og det er de mest væsentlige set fra et dansk vinkel er selvfølgelig menneskerettighedsdomstolen i Strasbourg, EU-domstolen i Luxembourg, og så er der selvfølgelig hele FN-systemets domstol, der er jo den internationale domstol i Haag, som jo har haft stor betydning for Danmark. Det er jo blandt den, der det i sin tid afsagde Øst-Grønland-sagen, så Grønland blev en del af kongeriget Danmark, og ikke norsk. Der har vi så også den internationale strafferetsdomstol, jo, som, hvor du kan forfølge forbrydelser mod menneskeheden, og endelig er jo så Verdenshandelsforeningens appeldomstol i Genève, og man kan også nævne havretsdomstolen i Hamburg, ja. Som afgrænser jo altså territoriet. Ja. Så og alle de her instanser er Danmark del af. Ja, og det er jo noget, altså du har jo forsket rigtig meget i det her samspil, der er mellem, der er opstået mellem den nationale og internationale domstol. Og der kan jeg jo godt komme til at sidde og tænke på, hvordan kan jeg så som borger i Danmark fornemme den forskning, som du har bedrevet? Kan jeg det?
Ja, det er jo ikke sådan, at vi sådan, går rundt på gader og stræder og flagrer med den, men altså, det, som al anden forskning, der det primære slår sig gennem, er selvfølgelig inden for forskning selv. Et andet sted, som typisk juridisk forskning også gør sig gældende, er jo, at nogle gange domstolene citerer den. Mm. Altså domstolene bruger den forskning, du laver, som en del af deres rationale. Men der hvor grundforskning, som jeg laver, har sin største betydning, er sådan set ikke lige her og nu ved at lave en konkret løsning på ting. Men netop, som jeg sagde tidligere, det er at gøre hele baduljen, hele systemet begribeligt, derfor på længere sigt, og kan lave bedre løsninger. Så det siger, at vi, som forskningscenter interagerer vi jo selvfølgelig også med internationale organisationer, også regering og NGO osv., når de tænker på nye forslag til, hvordan man kan reformere institutioner. Og der kommer vores forskning så i spil og siger, jamen altså, vi kan observere på tværs af kloden, at det er det her, der gør. Så vi laver komparative studier, der inkluderer ikke blot europæiske domstole, men også i Afrika, Latinamerika og mange andre steder. Så vi har sådan en unik komparativ viden om, hvordan man kan skabe internationale institutioner. Og det er formentlig der, vi har effekt, men man skal jo altid passe på med grundforskning, og den sådan, det en-til-en kausalitet omkring effekt, det kan være svært at måle. Så er vi kommet tilbage i prins Jørgens gård. Nå, Michael, nu har vi besøgt de tre magtinstanser, Folketinget og Statsministeriet og Højesteret. Man kan jo ikke lade være med andet end at tænke på, og hvad så i virkeligheden? Nu har vi grundloven, vi har tredeling af magten, vi har alle de her ting. Og fungerer det så rigtig, rigtig godt, eller ikke så godt? Altså, hvor godt er det, den måde, det fungerer på i Danmark? Jamen, hvis man kigger på det sådan forskningsmæssigt, og de undersøgelser findes af for eksempel et rule of law index, tillid til domstolene osv. Der findes en række komparative internationale undersøgelser, den slags, som bliver opdateret på årlig basis, så scorer Danmark helt i top. Og nogle gange, meget ofte faktisk, som nummer et i verden på de parametre. Det er det højeste rule altså som floor, retsstat? Som retsstat. Så det må være forstand, ja. Så i den forstand må man sige, at den dømmende magt gør det rigtig godt. Der er sådan set dybest set ikke nogen, der gør det bedre på global plan. Så domstolen fungerer fint. Omvendt kan man jo så konstatere, at der er jo sjældent kollision mellem institutionerne. Det vil sige mellem Folketing, mellem regering og domstolen. Ja. Skyldes det så, at vi har sådan en helt særlig historik, at vi samarbejder? Eller skyldes det, at hvad vi har været inde på tidligere, at der måske er en flig af, at parlamentet kommer først? Der er supremacy of parliament, som de siger i Britain. Det er et sted, som der er nogle knaster, der skal ryddes op i, fordi på den lange bane tror jeg ikke helt, det holder den måde, som vi har skruet sammen på. Hvad betyder det? Hvorfor ikke det? Man kan sige, at det er jo smukt, som vi har det, at vi har den her bygning, det gamle kongeslot, alle instanserne ligger mere eller mindre samlet der, så det her konstitutionelle monarki, vi samler ligesom det hele i en helhed. Men der er også en fare i det på sigt, at der er en af de instanser, der tiltager sig for meget magt, uden at de andre opdager det. Og der konkret, hvor vi ser den største udfordring i Danmark i dag, det er måske ikke så meget om, hvorvidt at domstolen skal gå ind og finde lovgivninger i strid med grundloven. Det er sådan set mere, at der sker en tiltagende politisering af de juridiske. Det vil sige, at den gensidige accept og respekt, som det hele reelt beror på, ellers kunne de ikke ligge her ved siden af en anden i den samme bygning, den er måske lidt under forandring. Det vil sige, også ansporet af nye sociale medier. Altså, der er jo visse politikere, der dårligt venter på, at højesteretsdommeren har læst konklusionen op, og der er særdeles ikke præmisserne for konklusionen, før de første tweets er gået ud og har fået de første 1000 retweets. Det vil sige, at direkte, og måske mere indirekte, kan man observere et tiltagende pres på domstolene fra politisk hold. Det vil sige, en politisering af deres funktion, som er jo altså en direkte tredjedel af magten. Og med de ord, tusind tak, fordi du ville være med. Michael Rask Madsen, professor og ved Københavns Universitet og internationalt meget anerkendt forsker inden for international ret. Tak for det. Selv tak. Grundtanker fra Videnskabernes Selskab er produceret af Science Report. Tilrettelæggelse, optagelse og redigering, Jens Munk.